Hej, så er sommeren også til Danmark. Og det betyder, at vi tilbringer mere tid ude i haven. Og jeg tænkte, at jeg lige vise jer, hvordan man nemt og hurtigt lige kunne lave noget højbed, helt uden at bruge værktøj. Jeg har valgt et materiale, som er de her pallerhammer, som I nok alle sammen kender. Man kan lave et simpelt højbed som det her. Bare to pallerhammer oven på hinanden, jord i, og så er det et højbed. Man kan også lave en lidt større udgave af dem. Jeg har sat dem efter hinanden her. Tre stykker. Når man så har gjort det, så finder man midten af den midterste palleramme her. Og så er de lavet på sådan en måde, at de passer lige ind i hinanden også på den måde her. Næsten i stand som legoklodser. Det siger det med den. Og når den så er bygget, så skal det selvfølgelig jord i. Som I har set på en af mine tidligere videoer, så har jeg vist, hvordan man godt selv kan skaffe jord, hvis man lige skal grave en sokkel eller et eller andet. Der kommer til at gå lidt jord til sådan en her. Og se, så har man lidt her fint højbed. Man kan male det sort, rødt eller hvidt, hvad man har lyst til. Så har man et højbed i tre etager. Stor flade her. Og små, mindre flader på hver sin side. Man kan også, nu er jeg bygget på fliser. Man kan selvfølgelig bygge oven på jorden og det hele. Men hvis man ønsker, i stedet for et højbed, hvor der skal urte i, at man bare ønsker et bed til blomster, og man ikke har rigtig noget jord eller græsplæne, så kan man også vælge at tage en europapalle, sætte fire hjul under, og så en palleramme ovenpå, eller to palleramme ovenpå, og så noget tyk plastik i bunden. Fordi så kan du flytte den rundt på din terrasse, alt afhængig af, hvor du har lyst til, at den står henne, eller hvis den skal fungere som et skillerum på din terrasse. Lige nu har vi ikke nogen højbed i funktion, men vi har vores kanin, som jeg har bygget en meget nem kanin, hvor til, når den skal være ud til Kiwi, som sidder hernede og hygger sig på græsplænen. Bare to pallerammer oven på hinanden. Sørg lige for at lægge noget over, så er der hele tiden et skygge til kaninen, hvis det bliver for varmt i sommeren. Så kan jeg godt. Hej!